Etter havnar av flåtas mer fyrvaldar Hoppon der så flykvar der så synger der du navn Om du finner en så synker med så løtterna Skilt til fire mossarna som faller av trøna Som vintren er rask Låt det kom Låt det fær Låt det flotta Låt det være Låt det være Låt det være Låt det være Jo. Hey, hej hvad? Godt at se dig. Tak skal du have. Hvor det går det? Det går godt. Godt at se dig. Det er måde. Længe siden. Ja, det er. Hvordan har du det? Det er dejligt. Hvad er dig? Pretty good. Ja. Ja, jeg har en skive. Fuck, hvor ser det nice ud der. Check it out. Nej, hvor er det cool. Er den ikke fed? Virkelig, virkelig nice. Ja. Gwenael har taget billeder, og så har Danielsen, som har lavet visual design. Ja, det er virkelig, virkelig nice. Mm-hmm. Der er virkelig mange fede detaljer i. Mm-hmm. Prøv at åbne. Så. Wow. Here we go. Sexy boy. Ja. Ej, det er virkelig, virkelig cool. Tillykke med den. Tak skal du have. Virkelig, virkelig flot. Tak skal du have. Så pladen. Prøv at tjekke den ud også. Wow. Here we go. Ej, hvor er den lækker. Ej, hvor er det nice. That's how we do it. Yes. Ej, en kæmpe tillykke. Tak skal du have. Virkelig, virkelig fedt. Altså, det er så gennemført. Altså jeg tænker, jeg vil gerne vokse den ned. Ja. Men det er ikke så god idé at farve det, når man skal gøre det måske. men jeg vil gerne leve i den contradiction, som det kan sagtens lade sig gøre. Ja. Så lad os starte med at klippe lidt, så. Ja. Måske lidt skidt. Lidt dirty. You're a dirty boy. Det er det ikke så meget at gøre ved. Ja. Så det bliver nice. Så kommer du på G, eller hvordan var det? Altså planen var, at jeg skulle med, men der er lige opstået nogle forhindringer, så jeg skal lige se, om jeg finder en løsning på det. Jeg gad virkelig godt komme og se dig. Ja, det ville være fedt at se dig der. Ja. Jeg kan altid godt lide at se dig blandt publikum. Jamen, jeg elsker også at være en del af det. Dengang i Island, når jeg kom på koncert der, det var så fedt. Det var så fedt. Ej, det var fandme også en dejlig koncert. Ja, det var virkelig sjovt. I var bare rigtig dejlige at se på os. Ja, vi havde det også virkelig skønt. det var virkelig, virkelig sjovt. Jeg kan huske, nogle af de der islændinge, vi var sammen med, de var lidt skræmt derovre. Ja, var det? Ja. Det havde virkelig en fest. Altså, jeg synes virkelig, det var en nyskabende måde i lejre med både musik og sceneformat på. Og det var dejligt forfriskende at se, hvordan I sådan interagerer så meget med publikum, og energien er sådan helt op at køre. Og så lander helt ned i det der mellow. Altså bare up in your face. Man kunne også se på nogle af publikummerne, de kunne ikke helt finde ud af, hvordan de skulle reagere på det. Det var, ja. Jeg elsker sådan noget.
Men du skal spille 2 gange på G i år, så? Ja. Torsdag aften og fredag nat. Så... Men jeg glæder mig også rigtig meget til Akkersopgør, men jeg glæder mig mest til Silvurdrongur, fordi det er bare, så vi har altid spillet sammen før. Så det er meget nervepirrende, meget nyt. Og jeg synes også, det er meget fedt setup, vi har. Vi har trommer, altså Per spiller trommer. Ja. Så har vi Andreas på cello og Torlak på kontrabas. Cool, det er også dygtige musikere, der var. Rigtig gode. Og så Ethan på MDC samples og sådan noget. Altså der bliver faktisk lidt Akira overlap. Ja, jeg kunne bare forestille mig en sådan lyd og en følelse. Ja. Og som jeg gerne vil have Ethan til at hjælpe mig med at finde, eller sådan. Så I har været på skattejagt? Vi har været på skattejagt, ja. Det ligger præcis det, vi har været, og så har jeg bare fyldt teksterne ind bagefter, eller sådan. Lyden var det første. Så tager man en anden hat på, når man skal skrive teksterne og lave musikken og sådan. Ja. Altså har du universet ligesom til at bygge teksterne over? Ja, det blev sådan lidt så meget eventyragtigt, synes jeg. Ja. Det blev meget en historie fra den første sang til den sidste sang. På en eller anden måde. Og jeg ser det som, jeg visualiserer det som en sådan tur gennem plantation. Ja. Forbi åen, forbi havnere. Ja. Og så forskellige væsener, som man møder der. Og så er det meget apokalyptisk, altså det er et stort tema. At det går fra begyndelse og kaos, så kommer det ind i en sådan harmoni. Så begynder harmonien at blive lidt fucket op, så går det hele i stykker. Ja. Så transformation, det er skræmmende. Det er både smukt og skræmmende på samme tid. Mm-hmm. Ja. Og det er virkelig... Det her hedder 9%, så det er sådan bare, hvor meget det skal kunne lysne. Er du klar? Håber det. Så starter transformationen. Yes. Cool. Har du et yndlingsnummer på din nye plade? Det første, jeg kommer i tanke om, er... Mega fedt. Ja, tak. Det var, ja. Jeg synes, det var ligesom... På en eller anden måde, så var det den her sang, som jeg forsøgte at finde med den her plade. Ja. Det var den lyd, som jeg havde i hjernen, eller et eller andet sted, som jeg forsøgte at finde ind til med FN. Godt fundet. Tak. Ja. Jeg kan godt lide den kombination af det spirituelle, det åndelige og det ligesom meget animalistiske, kropslige. Man får også lyst til at danse sådan helt åndssvagt til den. Altså, sådan, ikke er sådan pæn på nogen måde. Det, så får man lyst til at bevæge sig. Det er virkelig fedt. Det er det gode danse, det er åndssvagt. Det er den eneste måde at danse på.
vita Chamera sommardeg Kanst du gita Kvörd och vär som flej Kanska en fyrvaldr Kanska en angel Sipa till dö Gemmer daglig brej En blejtan bita Han ska fita mig Kanst du vita Kvörd och vär som flej Kanska musa bror Kanska en angel Jävlar rap på mig! I love me a laser! Stora tiden! Realize jag till dig! Sur mina händer till dig! Sen andra hjärtan! Tolkar liv och mitt laser! De skullar silverkamren! Stämmer! Jag känner dig! Hvad siger du? Jeg finder ikke det der, sådan med skudhullet der. Nej. Det er fucking weird. Man kan slet ikke vide, hvad der er vigtigt længere. Nej. Det er strange times. Ja, det ville være genialt setup. Altså, han har jo nærmest vundet valget bare på den der episode, ikke? Så. Ja, det er så irriterende. Ja. Hvor meget sympati han får for det. Ja. Og det er bare det der billede, når han står med den hævede næve. Ja, lige præcis. Det er bare sådan, that's the apocalypse, right? Ja, lige præcis. Oh my god. Er det god timing, dit album kommer ud på? Ja, næsten for. Ja. Ja. Wild. It's gonna be a wild ride. Ja, det bliver helt sindssygt. Alright. Er du klar til næste gang her, så? I think so. The final stage. Yes. Final transformation. Mer radikale massor ut mindre fri färgerna. Ja, men Så detta bör vara en stil utan rättningsskillnad. Få mindre fri. Men jag har alltid tackar ni gott det var det. Men det er også noget i forhold til, nu snakker vi skyggesider før, er det også en måde at presse sig selv på, i forhold til at have introvert personlighed, altså skubbe sig ud af den komfortzone, eller det er ikke noget, du overvejer? Kanske, jag vet inte. Nej. Jag var inte klar för det med mer extroverta. Nej, men det kan udfordre siden, altså i forhold til den introverte del. På den ene side enten at nyde endnu mere, når den er fri, eller også bare det der med at få prikket til komfortzonen. Ja. Det är också lite... Ja, det är mest spännande för att det gör vi med Salas lite här. Ja. Om vi får allt att det får sträva. Om vi får få till fjällen med. Ja. Kräkva med. Vi får... Hvorfor tænker du, det har så stor indflydelse? Jag vet inte. Kanske ju för självbevisst. Ja. Kanske det är. Men det er jo også en måde at rykke på selvbevidstheden på. Og for det første at kunne være til stede i den, og så finde ud af, at tingene går alligevel. Lad os bryde. Siger det? Ja. Kan du tåle 5 minutter? Soul
Silvurdrongur, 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 bruna fångter, mittlefinger, flackar, fyra kärn, bötten, I alla stångar, necken, någon, det låg, ligger still. Pinna still, pinna bränner, beina grynden, kinder bränner I ånden, vart jag drottning hånd, fjölna som du samlar, svek, äpplen, som du, det är eilander, öden under sitter, simmar. Detta förutlat färger, där druckna kvärgen, där luktar av götten, där söker skak, där standig mat, där skak mat, där detta mellan baden, mellan russare, danskare, och rejare, och alla vismar, sjölna dronker, sula dronker, silna dronker, soppen dronker, ela mig, inte allt söker, ela mig, inte allt söker, inte allt söker, inte allt söker, inte allt söker. Let's fucking go. Ajan lager ligger her og streamer søkker golf. Han heldur nevan til ajan all at trap. Det brenn I all the mesh, bare måler at the lesh. Det glitcher skapna resh, hvorfor norman spent. Og samband viktar munner chickner flokkas. Man chicknar til flokker, det legger middel theory og praxis. Vi nu svetlende smelta I Antarktis. Så socialistisk. Because a sign capitalist apocalypse. We open our own circle, no mental näppe kroppen dansen sista äppe dansen vi skipar en under brunnen. Me en dronker hämtar sölj. Me en dronker fiskar syd. Me en dronker hämtar sopp. Me en dronker äter sopp. Allt I läge så just han som sitter dronker. Han som enkla dronker. Han som nakne dronker. Han som spelar dronker. Han som sover dronker. Han som fuck you dronker. Han som fuck you dronker. Han som fuck you dronker. Okay, bye. Ideologi rätta saler till mörkermän. Skärmar rätta heilar till det sig. När vi rör kärlek och fra vi rör lyckasäller. Häter att alltid häva rätt. Min mig att alltid häva rätt. Nöj mig till att alltid tala satt. Färande skuld. Urt, färande skuld. Urt, färande skuld.
Let's go. Vi skiljer hjørner på en masse, hvor et mega fedt så. Det var så dagen. Det var så dagen. Tack för det. Men det var så lätt på. Hvis vi vill höra Maja så kan vi förtäcka om respekt till plater som kommer ut på. Tack för det.